Når I skal ind på fronter, starter I med at gå ind på jeres computer og trykker på internetsymbolet. Herefter går I ind på www.vucfyn.dk. I kommer nu ind på forsiden til HF og VUC Fyn, og oppe i højre hjørne skal I trykke på Login. Herefter kommer I ind på en side, hvor der er flere valgmuligheder. Det I skal fokusere på er omkring Login til kursister. I skal nu trykke på Klik her for fronter. Jeres side skulle nu se sådan her ud. Under brugernavn skal I indtaste VUC og jeres kursistnummer. For lærere gælder det, at vi indtaster VUC og vores initialer. Under password, der skal I indtaste de første 6 cifre i jeres CPR-nummer. Herefter trykker I på Login. I kommer nu ind på selve fronterforsiden. Der kan forekomme en lille boks, hvor I bare skal trykke i I accept the risk and want to run this app. Den kan godt forekomme 2 gange. Når I er kommet ind i fronter, kan I se, at der er flere muligheder. I har blandt andet i den ene side indlæg fra forum, og i den anden side har I dokumenter. Dokumenter og indlæg fra forum kommer fra de grupper, som I allerede er medlem af. Hvis I går øverst op i fronter, kan I trykke på fanen rum. I kan nu se, hvad der er valgt som favoritter, hvis I har valgt nogle favoritter. Har I ikke nogen favoritter, skal I stadig trykke på rum og gå ind i alle rum helt ude i venstre side. I får nu en lang liste af muligheder, som I kan tilføje til jeres favoritrum. Hvis I scroller ned, kan I se, at under udgået VUC Fyn Munkebo, der kan I sætte kryds i en boks ude i siden for hvad for nogle hold I skal have. Hvis I nu for eksempel skal have dansk 2-årig, så krydser I dansk 2-årig. Skal I have engelsk B1-årig, krydser I engelsk B1-årig. Det er vigtigt, at I får krydset i kasserne ved alle de fag, som I skal have. Kører I længere ned, kan I se, at der kommer noget, der hedder kursister læregang. Her kan det være en god idé at trykke på meddelelse til kursister, kursisternes rum i Nyborg. Når I er færdige med at trykke ind på alt det, I gerne vil have som favoritter, scroller I helt ned i bunden og trykker på tilføj favoritrum. Når I har gjort det, kommer I tilbage, og det gør I ved at trykke på startside. I er nu tilbage på forsiden af fronter, og hvis I vil se, om der er blevet tilføjet noget til jeres favoritter, går I op i rum, og de skulle nu gerne ligge her. I kan så herfra gå ind på de sider, som er relevante for jer. For eksempel dansk. Går I tilbage til startsiden, vil der nu altid dukke op hernede de dokumenter, som i hvert fald lægges ind i jeres favoritrum, og de rum I er tilmeldt. Så I vil altid have det nyeste materiale tilgængeligt under dokumenter, men er der gamle dokumenter I skal finde, skal I gå ind under fagets side.